Nej, det er jo ikke. Det er jo ham. Det er ham. Statslokale. 38. Number 1. Her sidder han. Den ubekendte person. Lige med mig. Right in the corner. Lige siden af JP. We have to take him down, boys. No! Here are we. Well, we should be careful because the Russian is over on. All right. What? Er vi ikke fire, der kun tegnet streg? It's because I'm coming from here. Okay. Hvad gør vi med råden? Den klipper vi. Det kræfter i orden. Den klipper vi. Det ulægger frem, det kan jeg lide. Sådan her. Sådan her ser han ud. Nu tegner jeg på råden. Det her. Det er ham. Det er ham. Og han bliver tiltrukket af sådan en her. Sådan en der. Der er en fucking bil. Ja. Ja, fucking go. Yes. Den tager jeg. Kommer ned ham. Hallo, det er ja. En knipper. Hvordan knipper du ind? Bare hårdt væk og strænger røv. En lort, veluden blod. Overalt. What's gay? Listen up. Hey, listen up. Listen up. Yes. I gotta fucking die, kill him. Så, hvornår? 192 is going in yak. Yeah! Are we ready? Ja! Har vi stivet penge? Ja! Nej! Så det er ikke endnu. Men der er bare lige en ting, vi skal forbi hende. Det er... Ja. Jeg kan ikke skrive det. Jeg har et spørgsmål. Jeg tænkte på, når det er, vi skal overfalde ham, hvad skal vi ikke gøre i den her time i stedet for, fordi der er ikke nogen lærer eller sådan noget. Og kæresten, hun er vist syg eller sådan noget. Ja, okay. Slut. Men jeg har allerede jeg har ikke 7 penge nu. Slut. Hvis nu du ved til mig, så skriver jeg det. Hvad står der der? Dørkammen. Dørkammen. Og den er lavet der. Den har jeg jo nær glemt. Det er helt ondt at skrive det. Den er lavet af metal. Som er... Godt. Godt metal. Og hvad er der rimer på godt? Hot. Godt. Ja, hot. Not. Not. What? Altså, det jeg prøver at komme det her, jeg gør, det er, at han skal dø. Og navnet Mærk. Hvem skal dø? Kommer nu navnet. Læs nusen. Ja!